Hvad så alle sammen, og velkommen til episode 14 af Fra Skrot til Slot. Vi har altså de samme antal coins, vi havde i slutningen af sidste episode, og det tænkte jeg, det vil jeg gerne lige ændre på, så jeg vil gå ind og lave et par squat building challenges. Jeg vil gerne lave dem alle sammen, da pakkerne bare ikke var specielt gode, og præmien ikke var der. Jeg tænkte, jeg vil lave dem, hvor jeg tænkte, der kan du ikke få fine nok belønninger. Og den her, der fik vi altså en standard pakke, hvor man ligesom tænkte, der kunne vi nok godt få nogle gode spillere. Vi får dem med 12 spillere, hvor 3 af dem er rare. Vi var bare ikke heldige. Så jeg, okay, så laver vi også lige den sidste med 10 nationer hybrid hybrid. Og jeg tænkte, det var nemt nok, det var bare et Premier League hold med 11 forskellige nationaliteter. Det kan jeg nok godt lige klare lidt. Jeg tror, det blev 10 forskellige nationaliteter og sådan noget. Og igen, vi fik altså også en pakke, og jeg tænkte, okay, de to andre, dem gider jeg ikke rigtig lave. Vi skulle egentlig bare have nogle coins, og vi havde jo selvfølgelig mistet lidt på købspillere. Men hvis vi kunne få noget godt, kunne vi tjene det hjem. Vi får Shane Long, ikke den allerbedste spiller. Magidi og Valencia er altså også rare spiller, men samlet på de der squad building challenges, der tjente vi 3.000 coins. Det var ikke fordi det var specielt meget, men stadigvæk 3.000, det er en del. Og så var der altså noget, I havde foreslået igennem de sidste par episoder, nogen havde. Jeg havde ikke rigtig direkte spurgt om det, og jeg havde ikke engang selv tænkt over det. Men det var altså for opgraderet af Lengorytske til Luis Gustavo, fordi jeg havde sagt, at Lengorytske ikke spillede som en rigtig defensiv midt. Og så har jeg været ude og sige, at jeg skulle opgradere til Luis Gustavo, og det havde jeg ikke engang tænkt over, at det faktisk kunne lade sig gøre. Så tusind tak til jer, der har foreslået det. Jeg vælger altså at købe Luis Gustavo, og så må jeg selvfølgelig bare håbe, at han kan gøre bedre job end Lengorytske, fordi Luis Gustavo er jo egentlig en direkte defensiv midt. Og i den første kamp, der skal vi altså også spille med det her Immobile hold af Werner og Draxler osv., hvor Luis Gustavo blandt andet får sin debut, og han får faktisk også en assist. Den er lidt heldig, men de tæller alle sammen. Det er ingen tackling, hvor den ryger sådan. Han sætter egentlig bare benet frem, og så afleverer min modstander ind på Luis Gustavos ben, og så finder den så Immobile, der scorer hans første mål i den her kamp. Og vi får flere chancer, blandt andet med Immobile, der prøver at lægge den til bærest ind til Werner. Men et hovedslød uden speciel fart giver altså ikke problemer for min modstander. Og så er vi den anden Coman igennem en afslutning. Giver en returbold, Coman giver endnu en gang en returbold, og Coman i tre omgange formår han ikke at score 2 gode redninger af Fährmann, og til sidst så brænder han bare, og så skal vi ud og løbe med Werner, noget vi rigtig godt kan lide. Vi tager en afslutning, ikke den bedste, den går så over, men blot et par minutter senere får vi en kæmpe chance, endnu en gang Werner i dybden. Og jeg skulle jo ikke have skudt, jeg skulle jo have ventet på, at målmanden kom ud, det gjorde jeg ikke rigtigt. Og det giver et hjørnspark, det bliver ikke klæder specielt godt ved her. Får vi et langskud med vores højre bak, Brozinski, og endnu en gang, så giver det altså også et hjørnspark. Og igen, et par minutter senere, Werner, godt lavet, forbi to mand, og så venstrebenet. Endnu en gang Werner, det er jo godt lavet. Det er fint, at du kommer frem til afslutning, men den skal selvfølgelig lægge. Og her får vi faktisk en scoring. Nydelig sparket ind. Men der var selvfølgelig offside. Selvfølgelig, hver gang man får sådan en chance at score på den, så er der selvfølgelig offside. Og et par minutter senere, så får vi muligheden med Immobile for at score. Og den der, jeg kan bare huske, da jeg trykkede. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg holdt knappen inde i sådan 5 sekunder, i stedet for at give slip. Så vi gik til halvleg foran 1-0, og ud for de der stats, så skulle vi have været meget større foran. Men kig på tiden, 46 minutter spillet, det vil sige 1 minut ind i anden halvleg. Immobile får den her gang bolden tyret op i hjørnet, og så får vi langt om længe scoring til 2-0. Det tog sin tid, vi har skudt på stolpen. Vi har brændt 100% chancer med Werner og Immobile. Og vi presser nu bare efterfølgende på at få den her 3-0 scoring. Og så her prøver jeg et langskud med Renato Sanchez, fordi der er mange af jer, der har sagt, at han har et godt langskud. Og det har jeg ikke rigtig testet. Og noget jeg blandt andet har testet, det er altså ham her Immobile. Hans afslutninger, dem har jeg testet rigtig mange gange, og her scorer han for tredje gang i kampen. Og så får vi altså lige et par minutter senere et frispark, og det tager jeg hurtigt med Draxler til Immobile, der kommer ind i feltet. Og så igen, geniale driblinger finder Draxler, men altså en god blokering. Immobile er virkelig, jeg er sådan lidt skeptisk med ham i starten, men han er virkelig begyndt at spille sig varm. Ligesom en spiller som Werner, han var brandvarm i starten. Han er så begyndt sådan at brænde meget den her kamp, og skulle også have scoret her, men det er egentlig bare godt målmandsspil. Så Werner, han mangler altså lige at komme på måltavlen. Vi får en mulighed her i Immobile med fine driblinger. Ikke sådan vildt godt forsvarsspil, men vi får en scoring med Immobile til 4-0. Han har altså lavet alle 4 mål, og direkte for kick-off, så tager Werner bolden. Og nu har Werner brændt rigtig meget den her kamp, og så gør han bare det her. Han sætter 5-6 mand igen. Det er ikke prangende forsvarsspil, men det er godt lavet af Werner. Og han skulle selvfølgelig på scoringstavlen. 5-0, 83. minut, så kom han endelig på tavlen. Og efterfølgende, så smed han altså controlleren i de sidste 10 minutter. Jeg havde lige scoret 5 mål, der var ikke nogen grund til at gå efter flere. Så vi vinder 5-0 i en kamp, hvor Immobile er fuld. Han spiller vanvittigt. Vi har rigtig mange skud. Immobile kunne godt have scoret altså flere mål end 4. Men jeg tænkte, du kan ikke rigtig bogte over 4 mål. Og efter den her kamp, så havde vi altså fået Immobile skadet, og vi havde stadigvæk Musa skadet. Så tænkte jeg, okay, så Musa, du er skadet, jeg gider ikke rigtig bruge
penge på at købe et healing kort, så jeg tænkte, okay, vi henter en angriber tilbage til den her kamp, som vi har brugt rigtig meget den her serie. Og det er selvfølgelig M. Bokarni. Og så smider vi selvfølgelig lige Musa på reserven, og så går vi i gang med kamp nummer 2. Hvor vi altså skal bruge det her, den her M. Bokarni, som vi ikke har brugt den her tid, fordi vi har brugt Musa. Og Musa har ikke lavet så mange mål. Vi skal op mod Musa i den her kamp. Men nu skulle M. Bokarni ligesom bevise, at han muligvis kunne komme tilbage i startopstillingen. Han får i hvert fald en god mulighed. Lovren John Stones. Ikke det bedste metafor for svar, han skal op imod. Og det her, der var spillet 3,5 minutter, og det laggede sindssygt, og så får en Bokarni den første chance, og så scorer han selvfølgelig. Og ja, den her kamp, den, jeg kommer ikke til at vise specielt mange clips. Det var en af de værste kampe, jeg har spillet. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvor meget, okay, det kan I godt, I har øjne. I kan nok se, hvor meget det lægger, og det bliver værre og værre og værre. Det, den her kamp, jeg tror, den tog 25 minutter at spille. Og han gad ikke rigtig give op eller noget, og selvom jeg kom foran efter 3 minutter. Og jeg kom også foran 2-0 efter 36. Og der havde været et par skud inden da nogle afslutninger jeg ikke rigtig gad at vise jer. For den her kamp, den skulle bare overstås. Både da jeg spillede den, men også da jeg redigerede den. Og den her episode, den skulle egentlig have været ude i går, men min computer crashed. Så det er anden gang, jeg redigerer den her episode. Og den, det vil sige, at jeg har redigeret den her kamp 2 gange. Og det er ikke sjovt, når den var så forfærdelig at spille. Men vi får heldigvis endnu en gang masser af plads. Det lægger sindssygt. Men han clear den lige til fødderne, Alalana, der ligger den ind til 3-0. 54 minutter spillet, jeg tænkte, nu må ragequittet da komme. Prøv lige at se, hvor meget det ligger. Hvis I var bagud 3-0, havde I så spillet videre? Det havde jeg ikke selv. Men han vælger at spille videre. Og han får så også en kæmpe gave her, min målmand, der bare giver en returbold ud. Og så begynder han lige pludselig at spille med kampen og gaver. Det begynder jeg også stille og roligt at give ham forsvaret. Jeg kan ikke skubbe op. Jeg prøvede desperat at skubbe op, men det laggede bare for meget. Og så lige pludselig så får vi muligheden. M. Bokarni, godt spillet, fin afslutning, men bare en rigtig god redning af Begovic. Og i anden omgang, der får vi ikke rigtig en afslutning sat på. Og i tredje omgang, så får M. Bokarni heller ikke en afslutning sat på. Og så er man 20 minutter tilbage, så får han en hjørnspark. Ribéry har han altså indskiftet. Kom ind i feltet igen, jeg kan simpelthen ikke tackle ham. Og endnu en gang, en kæmpe gave af Fährmann. Og nu er han måske tilbage i kampen, Lallana scorer. Og blot et par minutter senere, så sender han Musa i dybden. Thiago fanger altså ikke Musa. Så vi skal se godt mål, man spiller Fährmann. Og det gjorde vi heldigvis også. Vi får den klæde med Dragovic i anden omgang. Og nu nærmer vi os også bare at få den her kamp afsluttet. Vi får muligheden med Rashford, der kommer godt igennem. Og kigger sig tilbage, finder Thiago. Og vi får en afslutning sat ind, sådan 5 sekunder efter jeg har trykket. Men fordi det laggede så meget, så er det lidt svært at afslutte til tiden åbenbart. Og 88 minutter, igen godt målmandsspil. Men der var ikke rigtig nogen far på færd på det tidspunkt. Så han havde ikke så meget efter den der Musa afbrænder. Og vi får så også kampen lukket 3-1. Men det var en forfærdelig kamp at spille. Det er godt nok lang tid siden jeg har spillet på så meget lag. I hvert fald den mest lag i kamp jeg har spillet i FIFA 17. Og der er ikke rigtig nogen der kan lide at spille i lag. Jeg kan i hvert fald ikke. Men jeg vandt. Det er det vigtigste. Vi går så også nu ind i den sidste kamp i den her episode. Ligesom for at håbe på at vi kan få rent hus. Vinde alle 3 kampe den her episode. Så vi ligesom kan få den her titel hurtigst muligt. Og i den tredje kamp i den her episode, så skal vi op imod. Yep. Og tror I, at den her kamp, den var 90 minutter, så tager I fejl. Den varede 46 sekunder, så rødte han bolden, og så gik han ud. Jeg var ikke rigtig overrasket. Direkte fra kick-off, så prøvede jeg at løbe ned og score, uden at han rørte bolden. Fordi jeg vidste, lige så snart han rørte bolden, så forlader han kampen. Og det, ganske rigtigt, det var også det, han gjorde. Så vi gik selvfølgelig bare ind i. Nu er det den sidste kamp, og jeg lover, at det bliver den sidste kamp lige meget hvad. Hvor vi skal møde et standard Premier League hold. Og igen, der er spillet 1 minut på det tidspunkt, og vi får en kæmpe chance med Draxler i 2 omgange endda. Og den skulle jo selvfølgelig have gået ind. Det gjorde den dog ikke, og vi får muligheden. Igen Draxler igennem 10 minutter spillet. Og så skyder jeg midt på af alle steder i målet. Så ikke ligefrem den bedste afslutning her for Draxler i 2 omgange, men igen, vi presser fint på. Parolo her bliver så blokeret, og i anden gang så presser vi ham på, men han får den ikke alligevel clearet. Men I kan også se kvarterspillet, hvor mange chancer vi ikke har haft. Vi presser på, vi skal komme foran, vi lægger den på tværs, og jamen, afslutningerne de bliver dårligere og dårligere for hvert minut, der går. Og igen, forsvarsspillet for hans side, det er forfærdeligt. Men angrebsspillet for os, vi kommer frem til en afslutning, og så skyder vi bare midt på. Så vi nærmer os nu 45 minutter. På en eller anden måde er vi stadig ikke foran Werner med en kæmpe chance. Og midt på. Igen, jeg ved ikke hvorfor. Jeg havde 10 afslutninger i første halvleg. 10, og ingen af dem gik ind.
Det er selvfølgelig primært min egen skyld, når jeg skyder midt på. Men igen, vi åbner altså godt ud direkte igen. I kan se, der står 46 minutter direkte for kickoff. Så det er bare som om, jeg bliver god, ikke fordi målet det er godt. I skal kigge væk, hvis ikke vi ser, hvis kun vil se pæne mål. Fordi det er ikke kønt. Men direkte fra kickoff, så har jeg åbenbart bare en tendens til at kan spille godt. Og efterfølgende, så får vi altså gode muligheder med Immobile. Kommer godt igennem ved så styrke. God dribling også. Hans forsvarsspil, det var bare forfærdeligt. Og hvordan vi ikke havde scoret flere mål på det tidspunkt, jeg ved det ikke. Og her Renato Sanchez skal selvfølgelig også score. Og lige pludselig, så begyndte han at være lidt mere offensiv. Hans forsvar blev fanget ud af balance, og her Immobile banker bare til den. Med hans venstre ben, han er højrebenet, men han sparker godt med begge ben. Og gør det så her til 2-0. Vi får muligheden. Igen Immobile, driblingerne virker. Afslutningen, ja, igen midt på. Men på det tidspunkt, så får en 2-0. Jeg kan godt mærke, der kommer nok også en 3-0 scoring, hvis jeg bare fortsætter med at skabe så mange chancer. Det nytter så bare ikke noget, når jeg bliver ved med at sparke midt på, kan man så sige. Men igen, Luis Gustavo her finder altså masser af plads. Det begynder også at lægge lidt på det tidspunkt, men det gik hurtigt over. Afslutning, Brusinski, en af de bedre den her kamp, og nu 87 minutter. Vi skulle snart have en scoring for Werner. Han har ikke været super skarp den her episode, og det er han heller ikke her. Men det giver et straffespark. Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, det var fint forsvarsspil, hvis jeg skal være helt ærlig. Men det giver straffespark, og den tager vi selvfølgelig med Immobile, og pilen kom frem. Længe leve mig. Vi får en scoring sendt på straffespark, fordi pilen er der. Jeg ved ikke. Nogle gange så er pilen der, og nogle gange så er den der ikke. Den var her i det her tilfælde, og vi vinder kampen 3-0, selvom vi i reelt set skulle have vundet den meget, meget større. I kan også se på statsen, der kommer frem på skærmen nu. Altså 3-0, det er jo fint nok og sådan noget, men 19 skud og 10 inden for rammen. Heldigvis så får vi en sejr 3-0. Vi har nu 18 point. Vi skal bruge 1 point for at få titlen. Og jeg har 31.000 coins. Og så er sådan, der er mange, der siger, jeg skal købe Leno. Men så kigger jeg på ham her. Second in form Immobile for 54.000 coins. Vi har hans indeform nu, og den er 83 rated. Den her, tror det er 3 bedre i skud, 2 bedre i pace, meget bedre i physical, dribling også bedre. Jeg har jo en indeform Immobile. Den går for ca. 24.000. Hvis jeg lægger de oven i de der 31.000, så vil vi lige præcis have nok. Plus vi får også titlen, hvis vi bare får 1 point. Så som afsluttende spørgsmål i den her episode, synes I, at jeg skal gå ud og sælge min Inform Immobile og opgradere til Tekken Inform Immobile? Så smid en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Skal jeg købe ham, eller skal jeg ikke købe ham? Smid en kommentar med det dernede. Og det var så også afslutningen på den her video af Fra Skrot til Slot. Og hvis du rigtig godt kunne lide den, ser frem til den næste. Så husk selvfølgelig at smide et rigtig stort like på den her video, hvis du er ny her på kanalen. Så husk selvfølgelig også at trykke abonner, ellers var det alt derfra. Vi ses næste gang. Hej hej.